Hej sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg simpelthen prøve at grinde mig op til champion. Og for jer er det nok ikke så specielt, men for mig er det, fordi jeg har nemlig ikke fået spillet ret meget arena i den her season, men fordi jeg har spillet meget creative med mine venner, fordi det synes jeg er mega grineren. Men forresten så har jeg også en giveaway kørende på den her Cape Town, og hvis du ikke allerede har deltaget, så kan du stadig nå det. Så skynd dig ned og gå ind på min Instagram og også deltage. Men lad os bare komme i gang. Try hard, you know.
Men vi nåede champion simpelthen. Det er så lækkert endelig at være i champion. Vi kan jo spille solo cash cup og alt det der. So that is gonna be nice. Prøv at se. So that's gonna be nice. Så ja. Det var mit mål. Så det var det for den her video. Hvis I godt kan lide sådan nogle her videoer, hvor jeg spiller nogle arena games, eller måske hvor jeg spiller en solo cash cup turnering, så like den her video. Men det var alt for den her video. Tak fordi I så med. Vi ses i næste video.